I dag er det de færste kristne, som også er jøder, men sådan har det ikke altid været. Jesus var selv jøde, hans disciple var jøder, men i løbet af det første århundrede sker der en vending, og flere og flere ikke-jøder kommer med i kristusbevægelsen, som altså startede som en jødisk bevægelse. I det nye testamente har vi særligt et skrift, som giver os indblik i, hvordan kristendommen så ud fra en jødisk øh, synsvinkel i det første århundrede. Og det er Matteus-evangeliet, hvor vi altså får et portræt af Jesus, som den nye Moses, kunne vi godt sige. Matteus-evangeliet er altså et jødekristent evangelium I øvrigt har vi stadigvæk i dag en lille gruppe af jøder, som også tror på Jesus som messias. Jews for Jesus kalder en af de her grupper sig. Men lad os prøve at se på nogle eksempler, som godt gør for os, at der er tale om et kristent evangelium Matteus-evangeliet. Matteus-evangeliet begynder sådan her med en en, en slægstavle, som fører Jesus' slægt tilbage til Abraham og sætter Jesus ind i en sammenhæng med andre jødiske helte Abraham, Isak, Jakob, kong David, kong Salomo osv. Jesus er altså i kaliber med de andre store jødiske helte. Et andet emne, som Matthæus behandler på en særlig jødekristen måde, kunne vi sige, er spørgsmålet om, hvorvidt Kristus trone skal følge jødiske spiseregler. For at se på det, skal vi lige træde et skridt tilbage til Markus Markusevangeliet. Fordi Matthæus kender nemlig Markus evangeliet og ændrer i det øh, i sin gendækning, øh, og øh, dermed kan vi få et indblik i, hvad er Matthæus' særlige interesse. Lad os lige kigge på Markus først. Markus skriver, at Jesus siger, Fatter I ikke, at alt det, som kommer ind i et menneske udefra, ikke kan gøre det urent? Altså, mad er ligegyldig i øh, religiøs forstand. Matthæus overtager det her udsagn øh, fra Markus, men ændrer en lille smule på det. Fatter I ikke, at alt det, som går ind igennem munden, kommer ned i maven og forsvinder ud igen? Han skriver altså ikke noget om det her med renhed og urenhed, vi havde hos Markus. Og hvis vi læser lidt videre hos Markus, så skriver Markus sådan her. Dermed erklærede han al slags mad for ren. Jesus erklærer al mad for ren. Hvad gør Matthæus med det udsavn? Ja, han vil ikke have det med, fordi han vil ikke gå så langt i forhold til fortolkningen af de jødiske spiseregler, som Markus gjorde. Han er altså mere traditionel øh, koshervenlig, kunne vi sige. Der er også et andet spørgsmål, som karakteriserer Matthæus som jødekristent evangelium. Nemlig spørgsmålet, må man have ikke jøder med i kristusbevægelsen? Den startede jo, som jeg har sagt, som en jødisk bevægelse. Paulus var ikke i tvivl. Selvfølgelig skulle ikke jøder være med. Men Matthæus er lidt mere på den ene side og på den anden side. Prøv at se her. Hos Matthæus siger Jesus nemlig sådan her. Følg ikke vejen til hedningerne, men gå derimod til de fortabte for af Israels hus. Jeg er ikke sendt til andre end til de fortabte for af Israels hus, siger Jesus. Altså kun for jøder, ikke sandt? Men læser vi videre i Matteus evangeliet, så får vi et andet udsagn. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple. Det er i øvrigt nogle ord, vi kender fra dobsbefalingen, som jo lyder i folkekirken næsten hver søndag. Det er slutningen af Matteus evangeliet. Hvad der er sket? Har Jesus ændret holdning eller hvad? der kan være tale om, at Matteus mener, at ikke-jøder kan være med nu efter Jesus død og opstandelse der er sket en, en, ændring i bevægelsen, eller det her kan muligvis være et senere tillæg, som gør Matthæus mere, øh, mere, øh, mere, hvad skal vi sige, mainstream øh, kristen i 2. 3. 4. århundrede. Nå, men jeg nævnte, at Matthæus kender Markus' evangeliet og bruger Markus' evangeliet, men han udvider altså også Markus' evangeliet betragteligt. Markus' evangeliet består nemlig af 16 kapitler, øh, og de ser nogenlunde sådan her ud. Markus er skrevet omkring år 70. Vi har først Jesu dåb og virke i Galilea, og så har vi Jesu lidelse, død og opstandelse i Jerusalem. Matteus skriver 10 år senere, omkring år 80, og lægger nogle ting til. Først får vi en forhistorie om Jesu fødsel og barndom, de tre vise mænd for eksempel. Og så får vi Jesu til synekomst i Galilea til sidst. Det var der, vi hørte gå ud i alverden til alle folkeslag lige før. Men det, som for alvor vejer i uh, Mateus Evangeliet, og som gør, at vi så har 28 kapitler, det er de fem Jesus taler, uh, som Matthæus placerer herinde under Jesu virke. Og dem skal vi lige se uh, på her. Først har vi bjergeprædiken, som jeg vender tilbage til om lidt. Så har vi udsendelsestalen, hvor Jesus sender disciplene ud og siger, at de skal kun gå til Israels folk. Så har vi en samling af lignelser i kapitel 13 og i kapitel 18 talen med for eksempel lignelsen om den gældbundne tjener den har vi kun i Matteus evangeliet. Og til sidst talen om de sidste tider og om dommen hvor Jesus siger, hvad I har gjort mod en af disse mine mindste, det har I gjort imod mig. Grunden til at vi taler om fem taler her, det er at vi kan se at Matthæus markerer deres afslutning med præcis næsten de samme øh, ord. Da Jesus var færdig med denne tale, da Jesus var færdig med at give sine 12 disciple disse befalinger osv. Det lader som om, der er en idé her. Fem taler. Hvad kunne den idé handle om? Måske hænger den sammen med det, at Matthæus portrætterer ganske vist Jesus som Messias, men som en moses Messias. Her har vi Moses i Charlton Hestons udgave. Så de fem Jesus-taler kunne svare til fem mosebøger, og vi har også det, at Jesus som barn skal flygte til Ægypten og komme hjem, ligesom Moses gjorde det med Israels folk i det gamle testamente. Og endelig så er Jesus også en etisk lovlærer, ligesom Moses var det. Jesus går op på et bjerg og giver sin bjergprædiken, ligesom Moses modtog de ti bud på tavlerne, også på et bjerg. Bjergprædiken er Matteus evangeliets hovedstykke, det er måske bjergprædikens skyld, at Matthæus blev så populær i Oldkirken, hvor den lå nummer et, kunne man sige. Men bjergprædiken har også inspireret mange pacifister gennem tiderne. Det er her, vi har ordene om, at du skal elske din fjende, og du skal vende den anden kind til. Vi har nogle af dem, der er blevet inspireret af Matthæus her. Men det, som interesserer os her, det er, hvad bjergprædiken betyder i Matthæus evangeliets sammenhæng. Og der er det vigtigt at lægge mærke til, at prædiken begynder ikke med etiske påbud, men med en forkyndelse af, at Guds rige er kommet nær. Særligt er de fattige i ånden, for himmelredet er deres. Så går Jesus op på et bjerg og forkynder der sin etiske lære, og han understreger til indledning, at det ikke er noget, som bryder med den jødiske Torah. Tro ikke, at jeg er kommet for at nedbryde loven og profeterne. Nej, Jesus er kommet for at opfylde lovens sande intention. Og hvor I består den? Ja, der er kodeordet retfærdighed, som i den her sammenhæng betyder at leve fuldt ud efter Guds vilje. Det er de kristnes pligt ifølge Matthæus at leve retfærdigt. Søg først Guds rige og hans retfærdighed, så skal I få alt andet i tilgift. For Matthæus er det meget vigtigt at knytte forholdet til medmennesket til forholdet til Gud. De to ting hænger, hænger sammen, og mennesker kan ikke elske hinanden, hvis ikke Gud har elsket dem først. Men på den anden side vil Gud heller ikke tilgive mennesker, hvis ikke mennesker kan tilgive andre. Det lyder tydeligt i Fadervor i Bjergprægten. Forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. De to ting hænger uløseligt sammen. Og det er måske anderledes end i en moderne Luthersk kristendom, hvor man jo vil hæve at Guds tilgivelse er absolut og ikke afhængig af menneskers evner til at tilgive hinanden. Kristne farisæer, ja, det er ikke ment som et skældsord her. Farisæerne var en jødisk gruppe i samtiden, og det er muligt, at vi i Matthæusevangeliet har at gøre med en type pharisæere, som også er kristus det kan man se af blandt andet den kritik, vi har af farisererne i uh, Matthæusevangeliet. Uh, Jesus siger for eksempel, ved jeg skriftkloge og fariser fariserer i hyggelere, I æder enker ud af huset og beder længe for et syns skyld. Altså det der med fariserer som nogle hyggelige, det kommer faktisk fra Matteus vi har en meget stærk kritik af Matteus evangeliet, men den hænger sammen med, med noget andet, nemlig at de holdninger, vi møder i bjergprædiken, på mange måder ligner det, vi kan finde i samtidens fariseiske tekster, altså en søgen efter en yderligere inderlig øh, etik. Så øh, Matteus-evangeliet ligner øh, fariseismen, og spørgsmålet er, øh, om ikke vi har, øh, har en gruppe her i Matthæusevangeliet, som ligger tæt op af farisæerne, og muligvis konkurrerer om det samme publikum, så at sige. Det er lægmandsbevægelser inden for jødedommen, som hver især. Øh, konkurrerer øh, om at repræsentere den sande jødiske etik. Lad os nu konkludere øh, på Matteus-evangeliet. For det første, det er et evangelium for jødekristne, og det adskiller sig på den måde fra øh, de andre evangelier. Så portrætterer det Jesus som en ny Moses, og det er aller da Jesus træder op på bjerget øh, og kommer med den nye lov, den nye inderlige etik. Og så har vi muligvis at gøre med en form for kristen fariseisme, altså en udgave af fariseismen på Jesu tid, men altså en udgave som tror på Jesus som Messias.